Skal jeg bruge den, eller den? Jeg bruger den her. Jeg er klar til at skyde dig når som helst. Du ved godt, jeg skyder lige om lidt, ikke? Lige i hovedet. Tror du, han overlevede? Det tror jeg sgu. Shit. Lever du stadig? Nej, der er ikke flere patroner! Nej! Nej, fuck! Nej! Au! Mit ben! Nej!